God morgen alle sammen! I dag er det onsdag, og vi skal ikke en fløjtende fis. Så det vi skal i dag, det ved vi ikke endnu, men vejret det er fint nok indtil videre. Jeg skal i hvert fald ud og have noget luft. Jeg ved ikke med dig, Louise, om du bare vil blive her og stene. Skal vi spille Counter-Strike? Du kan ikke snakke, for jeg har vendt kameraet mod dig. Sådan fungerer det. Okay. Skal vi spille Counter-Strike? Ja, så kan jeg tæve dig igen. Så skal vi ned og handle ind til aftensmad. Jeg har noget, hvad var det? Var det oksekøvette? Jeg ved det ikke, jeg havde et eller andet kød liggende i fryseren. Vi er på vej ned i Fakta. Nej, Føtex. Det er Føtex. Vi er på vej ned i Føtex. Vi skal have nogle bagetofler, og vi skal have noget hvidløgssmør. Super. Hold kæft, mand. Jeg har taget alt for meget tøj på i forhold til, hvor meget det... Det har du fandme det også. Måske du også have det varmt i den der. Også. Vi skal til udenfor noget mere. Ja. Fuck, jeg svetter, mand, med det her på lige nu. Så har vi bertenkartoflen. Men der går nok ikke meget i. Ellers så kunne vi lave vores egen hvidløgssmør. Ja, vores egen. Kan vi til at have... Og jeg har faktisk også hvidløg derhjemme. Så kan vi lave vores egen. Nej, jeg har ikke en hvidløg til kværner. Ja, det er flot. Så kan vi ikke lave det. Og det er kun 150 kroner. Så er det jo helt klart billigere, Louise. Det er billigere, hvis du havde den i forvejen. Alle mennesker har en hvidløgspresser. Kæft, hvor vi sunde, Louise, mand. Giv mig et high five. Nå, jeg sidder bare og arbejder. Hvad laver du, Louise? Er du kreativ? Sagde du, jeg skulle være? Brug min hjerne. Det gør jeg nu. Hvad fanden er det? Hvad fanden er det, spørger du? Så er du rigtig kreativ? Mm, det sagde du jo. Ja, godt. Så er klokken blevet 12:30. Jeg er lige blevet færdig med, eller ikke lige, jeg er blevet færdig for en halv time siden med... Og redigere alle videoerne og sådan noget, jeg skulle redigere i dag. Og lige nu der ligger jeg bare koger i sofaen her. Jeg har sindssygt ondt i mine ben af alle en mærkelig grund. Jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg tror, det er alle de motioner, jeg dyrker. Du siger ikke noget. Men ja, jeg tror bare, jeg slutter bloggen her for i dag. Jeg tror ikke, der kommer til at ske det vilde. Jeg ved ikke, om der lige pludselig sker sindssygt. Det tror jeg ikke. Jeg vil i hvert fald slut her. Og så ses vi i morgen. Tak fordi I så med. Husk at like, abonnere, subscribe. Abonner igen, og subscribe igen, og så alt det der andet fræk der. Så tak for det. Husk at se med. Eller jeg kan slet... Fuck, jeg koger. Hej hej.